Mit navn er Morten Pelk. Jeg skal være vært på Erhvervskonferencen 2017. Jeg vil gerne være en god vært, og derfor har jeg fået den her bil stillet til rådighed af Vejle Kommune. Og nu vil jeg gå ud og besøge nogle mennesker, som hver især har en holdning til, hvad der gør en vært god, og hver især gør sig selv umage for at være en god vært for andre. Velkommen til. Tak. Jeg skal ud og køre en tur. Goddag, Finn. Goddag, goddag. Velkommen til. Tak skal du have. Tak fordi at du vil med ud og køre. Så skal vi sætte kurs mod erhvervskonferencen. Spændende. Ja. Og man skal være velforberedt. Ligegyldigt hvad. Ja. Så hvis du starter der. Det er det der med at få andre folk til at have det rart og føle sig velkommen. Det, som jeg tænker rigtig meget over, det er det med at være 100% til stede. Ja. Det at blive modtaget af en person, der er positiv og som oprigtigt mener, at man er velkommen. En god vært er jo en, der er opmærksom på de andre, der er i selskabet, eller som er i forum, er i foreningen, eller er med til festen. Altså, man får jo det, man sender ud. Ja. Det får man jo tilbage, ikke? Det er derfor, vi hygger os sådan ja. Her bil. Ja. Ja. Vi kan være gode værter for vores forening, hvis vi ligesom laver nogle aktiviteter, som de har noget ud af. Jeg vil jo gerne være vært for endnu flere. Ja. Så vi vil jo rigtig gerne have nogle flere erhvervsvirksomheder til området. Vi har jo rigtig meget jord, som egentlig ifølge kommuneplanen er udlagt til erhvervsjord. Den der værtskabsrolle, vi har både som by og som Vejle Kommune i særdeleshed arbejder med, det der med, at man har en bosætningsguide. Der er faktisk en vært på byen. Ja. Det synes jeg er rigtig stærkt set. Vi vil gerne have gode gæster, vi vil gerne have glade gæster, og vi vil gerne have gæster, som så også siger et bagefter, når de kommer ud. Yes. Sikke en vært. Det her, det var noget værd. Ja. De initiativer, vi laver, såsom det arrangement, vi har her, det er jo fantastisk den vej rundt, at vi har muligheden for, sammen med de andre netværk, at give værdi tilbage til virksomheden, give værdi tilbage til Vejle. Det er som om, at alle de andre byers idéer, det er enten noget, vi er i gang med i Vejle, eller allerede har afprøvet. Vi er inden for det sidste års tid begyndt at sælge erhvervsjord igen. Der flytter virksomheder til vores område, og de der ting, når man sådan kobler det sammen, så er man, det er så måske lidt populært at sige, enten er man i en opadgående eller en nedadgående spiral, der er bare mange på hinanden følgende ting, der lykkes for os lige i øjeblikket. Sidste år havde vi TV2 på tur, det var en kæmpe oplevelse. Ja. Og der blev lagt så mange frivillige kræfter i det. Når man skal være i Superligaen, så er det altså stenhamrende hårdt arbejde. Og det er det hver evig eneste dag. Og man kan bare ikke tillade sig at hvile på sidste weekends resultater. Vinder vi på søndag? Det gør vi. Det var godt. 3-1. Der er masser af gode historier. Det er sundt ja. For vores erhvervsliv at have nogle succeser at spejle sig op imod. Vi kan ikke kæmpe vores egen lille kamp i hver butiksrud eller i hver smedvirksomhed eller mekaniker. Nej. Vi er nødt til at være sammen og løfte det op. Ja. Ja, vi mærker et tydeligt opsving tilbage igen, ikke? Altså efter nogle rigtig hårde år, som vi jo alle mærker. Altså det er jo lige meget, om man er i servicefag, eller man er i produktion, eller hvad ja. Man er. Der er det tydeligt, at vi har fået meget mere at lave igen, ikke? Og det går meget bedre, og optimismen er tilbage igen. Jeg siger tit til mine medlemmer, hver evig eneste morgen, når vi møder ind i vores butik, vores virksomhed eller på City Vejle, så skal vi altså kigge os selv i spejlet og så sige, hvad er det, der flytter Vejle som handelsby i dag? Hvad er det, der holder os i Superligaen? Jeg glæder mig til at se, hvordan du får din værtsrolle spillet på den rigtige måde. Ja. Fordi nu skal du huske på, at du må være for mange. Ja. Nu løber tiden jo også, så vi må hellere se, om vi ikke kan speede lidt op, og så få kommet ind. Jeg tror, der er en hel sal, der venter på os. Ja, det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Jeg glæder mig helt vildt meget. Jamen, det gør jeg sandelig også.